Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Octopus. Her har vi en rigtig smart taske lavet i et groft canvasmateriale, så den er god solid. Fede farver, så den passer næsten til alt, både med de lille og brændt orange og brune og grå farver. Bagpå har vi en lille lynlåslomme, og ellers så åbner man tasken med lynlås i toppen. Indeni et godt rummeligt rum, to små rum til mobil og diverse små ting, og på bagsiden har man også en lynlåslomme. Tasken er dyb i bunden, så der kan altså være okay meget i den, selvom det er den lille model. Lang regulerbar skulderrem, op over hovedet, hænderne er fri og så afsted. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.